så vil jeg også lige vise mit føleri, altså Jeppe, og når nissen han får sit, så gør vi det også. Men vi starter i hvert fald her med en masse små ting. Og så har vi nogle flere små ting, og 2 pakker Thundershots, hvor vi egentlig har fået 3 af de ene, nogle Dragon Balls, og nogle store Thundershots, og nogle røgbomber, og nogle snoretoppe, det er rigtig godt. Og så går vi til raketterne, hvor vi har 2 gange Steven Klint fra Harald Nyborg, og en, hvad hedder det, det er flyvende tæppe, så tror jeg det er. Og så har vi nogle her, dem her raketter, de fra sidste år, og så fik vi den her Bright Star med for at købe over for 300 kroner i Harald Nyborg. Så har vi et Grand Cru XO-sæt, og i år der har de taget flere batterier i, men de har mindre fontæner, så derfor så købte vi også lige en fontæne her. Og den ved jeg ikke, om I kan se, men vi kan lige tænde noget lys på den her. Ja. Og så har vi dem der batterier og dem der 2 bomberør fra sidste år. Så helt mit fra sidste år. Tak fordi I så med, og så næste gang bliver det så mit fyrværkeri. Så like, subscribe, kommenter for flere videoer. Og vi skal ud og lave test i aften. Vi ses. Vi ses.